På Dannevirke har vi vores egen skole. Vi er et specialundervisningstilbud, der følger folkeskoleloven. Det betyder, at vi blandt andet opfylder minimums- og vejledende timetal. Vores elever har fuld fagrække, og vi har linjefagsuddannede skolelærer til at varetage den daglige undervisning. Rigtig mange af vores elever de kommer med dårlige skoleoplevelser. De har ofte et stort fravær, og dermed også et fagligt efterslæb. Alle nye elever, der starter hos os, får et obligatorisk tutoringforløb. Så får man en voksen tilknyttet som støtte de første 12 uger. De får et fagligt løft, de får et læseskub, de får noget personlig coaching. Og vi lægger rigtig meget vægt på, at lige netop vores målgruppe skal have deres skolegang. Hvis man har været vant til at gå i skole 3 kvarter om dagen, eller slet ikke at komme der, så er det noget af en udfordring at starte her. Vi er meget struktureret, vi er meget strikse på den gode måde. Når man går i skole her ved os, så handler det om at gå i skole. Vi prøver at lære de unge mennesker, at de går her ikke for vores skyld, de går i skole for deres egen fremtids skyld. Og det mærker vi jo, når de bryder den barriere fra at komme med noget, jeg duer ikke til noget som helst, til faktisk at opleve, det her, det kan jeg godt. Man kan sige, at de kan hurtigt indhente 1 år eller 2, når de først er kommet ind i og har fået lysten til at lære igen. Vi plejer at sige hernede til de unge, at der er ikke noget, de ikke kan. Der er bare noget, de ikke har lært endnu. Og vi er der altid til at hjælpe dem. Målet for alle vores elever er at tage afgangseksamen og dermed blive klar til at komme videre på en ungdomsuddannelse.